Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu sidder vi og morgenhygger med morgenrundstykker. Jeg spiser sådan en cheese-yoghurt. Og Thomas og jeg har jo corona, så det er lidt kedeligt herhjemme. Men vi får det bedste ud af det. Og Amalie og Sofia fik faktisk 2 adventsgaver i går på forskud. I kender mig, jeg har et problem med at give gaver på forskud. Nu er der snart flere gaver, når det er juletræ. Jeg må virkelig tage mig sammen. Så de kommer på selve dagen. For så jeg ikke nok give dem væk. Ja, var det ikke en god idé? Jo. Sofia, vil du fortælle, hvad du fik i gave i går? Den her. Grinchen. Eller Grinch. Det var lige før, Malle skulle have haft den. Nej, Malle kan også godt lide jul, ikke? Vil du lige hive lidt ned i den? Jeg synes faktisk, den er ret sej. Han står faktisk med en julekugle i hånden. Ja. Kan man... Grinch, hvis Sofia hiver lidt ned. Ja, han står med en julekugle. Ja. Og hvad var det mere, I fik, Sofia? Et tøj. Ja. Så. Men nu stopper jeg så også med at give flere gaver på forskud. Nej, det må du heller ikke. Ja. Så bliver det dyrt. Ja. Nå, så fik jeg lige børstet tænder og ordnet mig lidt. Det skal jo også til, selvom man er syg. Men det går op og ned med energien, og jeg er sikker på, at vi er friske igen på mandag. Jeg føler i hvert fald, at det går bedre fra dag til dag. Men stort tillykke til min elskede, dejlige mor, der fylder 75 år i dag. Sikke et smukt vejr derude. Solen skinner, og det var lidt frostklart i morges, så mor, det er din skyld været fantastisk, for du er en fantastisk person. Og uden dig var jeg ikke den person, jeg er i dag, mor. Jeg skylder dig alt i mit liv, fordi du er mit største forbillede, og du er den, der har det største hjerte, jeg kender ever, mor. Så håber du ser med på den her video. Håber du får en fantastisk 75-års fødselsdag. Solen skinner ind på Thomas. Tillykke, svigermor. Ja. Der er helt solen, blå himmel derude. Solen er fantastisk. Ja, det er simpelthen min mor. Tillykke! Ja, så tillykke til mormor. Ja. Tillykke. Ja, du har den dejligste mormor i hele verden. Ja. Nå, men helt anden ting er, at jeg har fået lukket Thomas til at hænge nogle hylder op i køkkenet, fordi at, vi mangler noget til nogle kaffekrus, og pigerne lige kan tage krus med på værelset. Så Thomas har lige taget en lille lur, så jeg håber, han har lidt energi til det nu. Og så skal vi faktisk også sætte en postkasse op ude foran vores hus med små slag. Vi er stadigvæk syge, og jeg skal ikke stresse min mand. Små slag, ikke? Vi tager lidt til hver dag, ikke? Jo, ja. Du er også syg. Og man kan også sige, at du er også en dag bagud i forhold til mig. Ja, ja. Jamen, det er rigtigt. Jamen, det er også bare hårdt lige midt oven i en flytning, ikke? Man også... Vi fik corona midt i en flytning også, ikke? Man er syg, og man skal tømme et hus, og man skal gøre et andet hus klart, ikke? Ja, ja. Vi er jo faktisk kommet rigtig godt på plads herinde. Det er vi faktisk. Vi har det super, super hyggeligt, og nu skal jeg vise jer i går, der fik Thomas samlet herude i entréen. Ja, laver lidt af det. Ja, der fik Thomas samlet denne her, den synes jeg også er super fin til opbevaring af sko og sådan noget. Og... du fik faktisk også sat et billede op her. Ja, det gjorde jeg da også. Af vores smukke døtre her. Stine og Simone. Ja. Nogle tror, de er tvillinger. Det er de altså ikke. Uh-huh. Og prøv at se Maja og Sofia, da de var små. Og Carla var en lille hundevalp. Ja. Ej, hvor er det cute. Så. Hvorfor ligger Carla sådan på gulvet? Jeg tror altså, hun er lidt deprimeret, at hun ikke kan komme ind på Sofias værelse mere der ovenpå. Ja. Hvad er det, Carla? Kan du ikke finde din bamse? Nu skal du ikke blive sur på Fluffy. Det er da ikke Fluffys skyld. Det er da ikke Fluffys skyld, hvad? Det er ikke Fluffys skyld, du ikke kan finde din yndlingsbamse. Er det Fluffy? Nej, det er ikke Fluffys skyld. Du har da ikke taget bamsen. Du har da ikke taget Carlas bamse, hvad? Nej, det tror jeg ikke, du har. Det tror jeg ikke. Nå, nu går vi lige her ud. Prøv at se trappen. Er den ikke bare fin? Det er hele vejen op til første salen. Det har du gjort godt, skal jeg? Ja, tak. Ja. Nej, jeg forestiller mig lidt. Altså, jeg ville jo helst have haft kaffehylderne heroppe over. Men det tør Thomas ikke, fordi der er en stikkontakt der. Så er han bange for at ramme noget strøm. Faktisk i begge sider er der stikkontakter. Ja. Der er en god chance for, at ledningen kører op her, ikke? Jo. Men herover. Ja. Tænker jeg at sætte 2 hylder op her og her. Ja. Kunne det ikke være meget pænt med de nye hylder her, jeg har købt? Jo, det vil være så fint. Hvor højt skal den op? Du kan lige prøve at løfte den en gang. Der skal jo være 2 op over hinanden, kan man sige, ikke? Yes. Så
Ej, lidt ned. Skal jeg også prøve at lave... Ja, der tænker jeg, fordi man kan stadig op med den her. Jeg prøver at lave dem her. Jo, det kan vi sagtens. Den kan godt komme længere ned, hvis det er. Nej, ikke længere ned. Der, og for der skal også en om ovenover, nemlig. Okay, altså se en kælepot Fluffy, ja. Når man sidder i sofaen, ikke også? Hun lægger sig seriøst. Ej, okay, nu er vi to. Nu er vi to, der skal have kærlighed. Nu er vi to, der skal have kærlighed. Og så kommer de begge to, og de er bare dejlige. Altså, det er det, der er fantastisk ved at hunden. De er så kærlige og lige til. Hvad? Er du en lille ultat? Er du en lille ultat? Og Mila bliver så sjalu. Ej, nu må jeg lige stjæb. Nu må jeg, du er også dejlig. Er du blevet en gråskægge dame? Hvad? Ikke helt op i kameraet, Mila. Ikke helt op i kameraet. Nu kommer Carla. Hej, Carla. Thomas er ved at sætte hylder op, og Thomas, nu er altså spildt tandpasta ned af mig igen. Hver gang jeg tager rent tøj på og børster tænder, jeg kan lige så godt lade være at tage tøj på, før jeg børster tænder. Jeg er værre end børnene. Jeg er en gris, når jeg spiser, jeg er en gris, når jeg skal børste tænder. Ja, du er da en lille gris. Ja, det er jeg. Det er, og du er en sexet handyman. Nej, det bliver flot, Thomas. Ja. Det bliver da fint med hylderne der. Det synes jeg. Ej, tak skal jeg. Så kan jeg krus på bagefter. Det sidste på, ja, det bliver så fint. Så kan vi jo kalde på Sofia, når Nadja har handlet for os. Så kan Sofia vise varme. Ja. Det kan ikke være meget sjovt. Jo, ja. Så jeg har overført 1000 kroner til hende. Det håber jeg altså nok. Ja. Lad os må hun lige ringe. Fordi jeg tænker, vi skal handle godt ind nu til næste par dage. Hvorfor er der 2 skruer til vores? Det ved jeg ikke. Men hvor er det fint. Så vil jeg, det skruer, der skal være. Så vil jeg da begynde nu at dekorere dem lidt. Ja. Så kom der lige nogle glas på. Det ser jo meget godt ud. De her, det er sådan nogle gløgglas, jeg faktisk har fået af mine forældre. Det synes jeg faktisk blev super hyggeligt og pænt. Nå, nu kan I i hvert fald se, hvor fint det er. Jeg har også lige fået ryddet lidt op, så der ikke er så mange ting i vindueskarmen der. Så, og herovre, der er også super hyggeligt med lidt. Og så har vi fået sat vores kalender op der. Vores overfyldte kalender. Thomas har fået sat noget op her til køkkenrulleholder. Så nu tror jeg også, vi skal have en kop kaffe og slappe lidt af. Ej, jeg kan virkelig godt mærke med den her corona, det går op og ned. Ligesom man tror, man har energien til en hel masse ting, så bliver man træt igen. Så ja, jeg fik puttet i opvaskeren, og vi fik sat lidt hylde op i dag. Så det er dejligt. Her det er ikke en pude, det er bare Fluffy. Det er bare Fluffy. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Ja. Og endnu en gang til svigermor med fødselsdagen i dag. Vi er kede af, at det ikke blev til den store fest i dag, men det bliver det forhåbentlig snart. Ja, det var det sådan, at min mor og far skulle holde fest i dag, men de er faktisk endt med at aflyse, fordi min mor heller ikke er helt på toppen, og fordi... Ja, vi fik corona, så det var selvfølgelig rigtig ærgerligt det hele, men vi må få det bedste ud af det. I hvert fald, elsker dig mor, og kæmpe tillykke. Og tak til andre, fordi I så med på den her video. Hej hej! Hej, hej.